de 4 indledende hits, og så skal vi have alle mand væk. Også vores kameramand. Og nu skal vi til at sætte gang i finalen. Kørende er præsenteret. Målrettet fokus på at ramme det første sving. Op i indhåret. Vi har altså 10 omgang. Forfulgt i din heldiske baksboks med 4 danskere. Tang. Kabrani. Mathias Jørgensen, Zach Corneliussen. Det er 4 kløver, der repræsenterer Danmarks farver her i finalen fredag. Ikke så meget snakken. Bare ud over højden. Vi starter de 15 sekunder nu. Mathias Jørgensen, han kommer stærkt. Det er selvfølgelig også for en samlet placering. I så færdig bliver han ikke. Men han kan komme godt op af. Samlet set over fredagen og lørdag, og det er selvfølgelig det, han kører efter lige for øjeblikket. Næsten halvvejs. 6 opgang igen. Og det er finale, der skal køres over 10 opgang. Og alt som er en og Jean-François. Der er et stykke derovre.
godt, hvordan det er, når jeg er færdig med det, så giver I den lige fuld kakao, så jeg kan høre jer. Skal vi ikke til hjælp med ham, det er det helst, fordi så kan vi nemlig også høre, hvad han siger. Så har vi også småt ved at være finale klar. Nå! Felix! Hvad er det med dig og det her freestyle? Altså, hvorfor fanden kan du ikke bare køre almindelig cross, ligesom alle de andre på din alder? Altså, hvorfor skal du køre freestyle? Er det bare fordi, det er for fedt, eller hvad? Det er bare for fedt. Altså, jeg mener... Altså, hvor meget træner du? Fordi, altså, jeg sidder og tænker lidt, det ser jo egentlig ikke, fordi det ser vildt svært ud, men det må da alligevel være noget. Altså, hvor meget træner du til det her? Hvor meget jeg træner? Hvor meget har du trænet? Altså, jeg startede freestyle, da jeg var 5. Og du har lige været i Spanien, og det har også været for at træne det her, ikke? Og hvor lang tid var det? Det var jeg i 3 uger. Og hvordan er fremtiden? Er det her, skal du blive ved med det her? Ja. Fedt. Så vi ser dig igen næste år, hvis vi er heldige. Ja. Fedt. Skal vi ikke lige give Felix en kæmpe hånd? Og så er vi så smukt ved at gøre klar til det, skal vi snakke lidt om det der, så det der tandemspringer, der har vi overset spanioler Rocky, der står ligesom og lige og guider. Og som man kan se, så er der kommet overset med et ekstra sæde på, så udformet lidt specielt. Og det hele, det skal bare være fuldstændig tip-top i orden, inden de begynder at lave de her tricks her. Det er altså en tandemspring. Ja. Ja, jeg håber ikke. Nej, jeg skal heller ikke. Vi går lige væk. Tænk, hvis vi rører op på den der. Det kan kun blive godt, det her. Jens, det her, som I vil sætte på plads, det er så vigtigt, rent millimeter og så videre, det skal passe, ikke? Ja, men det er virkelig vigtigt, at vi lige er sikre på, at plader og sådan noget, det ligger ordentligt. Fordi at, det er sindssygt svært at styre krossen med den hårde afslag, og så er det her ruder, eller hvad man kan sige her, så ja, det er vigtigt, ikke? Og sådan har du nogle ritualer, du laver ikke, du skal lave et svært spring? Nej, ikke udover at sætte hjem. Det er det vigtigste. Og lad os se, hvordan vi er lavet for at snakke med. Så er vi så gjort klar til det her tandemspring. Ja. Altså det er stillhed på at stå for det her, fordi vi ved jo faktisk ikke rigtigt, hvad det er. Men det får vi se. Det er noget, der inkluderer 2 spanioler i hvert fald. Det er jo den ene af dem, Rocky, han står der. Ja. Og det er selvfølgelig klar. Ja. Og Antonio, han skal lige mærke om. Passer det? Skal vi tættere på? Jeg ved lige præcis, hvordan det er, når der er 2 på. Hvor meget sukker.
bliver belønnet. Men det er altså også hans ferie hele ugen. Så spørgsmålet er tilbage og Europa. Ludovic og Vita. Tak er ligeglad. Han har på 5. pladsen, der giver adgang. Og 6. pladsen, det er Kim Sørensen. Så er lidt i problemer om at forkert skåret af. Ligger stadigvæk med 2 omgang igen. Og den her 5. plads, der sætter ham i finalen. Det er spændende det her. Dejligt. Så har vi 2 danskere i finalen. Vel at mærke, men Mathias skal også være dem, der gør en hel masse i finalen. Det har han altså faktisk til, hvor hurtigt i finalen. Efter race. Til noget rigtig fedt den weekend. Selvfølgelig kunne det rundt dansker som King of Erling. Men lad os nu bare håbe, at det bliver en fantastisk placering. Man kan få samlet Mathias Jørgensen over de 2 dage. Kører på den sidste opgang. Inden vi skal prøve at køre informere os videre for Nico Lumin Marsler. Mathias, tak for 5. pladsen. Endnu et lignende. Endnu en semifinale, hvor vi skal finde en vinder. Til sidst kan vi få en mere 2. Nico får 3-4 Lumin Marsler. Det er vigtigt for Danmark, Mathias.
Toyota.